Paprika. Faktisk, er du tosset? Er du nervøs? Nej, jeg er sgu ikke nervøs, jeg drikker altid. Du blev skilt for 1,5 år siden. Jeps. Og siden er det gået ned ad bakke. Hvordan har du det? Se drengene igen. Jeg savner dem helt vildt. Kom ikke over og sig hej. Ja, det er mærkeligt. Kom så, dreng. Hvornår sig hej til mor? Hvad tror du, din kæreste ville sige, hvis du kom hjem med min hud en dag? Jeg har ikke så ansigt. Og så kunne man tage en helt kilo her. Vi kunne bytte for en dag. Jeg er for gammel. Søde kæreste, ja, du kan ikke sidde her og kigge på det, vel? Det er ikke noget til at stykke, Christian. Det er mit liv. Og jeg har kun drengene. Jeg har kun dem. Kør nu hjem, siger jeg. Kør nu bare hjem. Sådan et disco-hjerte. Den lampe, som lyser. Altså, det er jo drenge. Ja. Jeg har snakket med far, hvis det er det, jeg tænker på. Det er jo løgn. Hvad siger du? Du skal holde i kæft! Du kan kun tænke på dig selv for helvede! Lad være med det der! Du er sådan et forputtet lille nasserøv, der går som en ile ind på mig og tager alle mine ting. Du er som en lille forputtet tophylster. Du har ikke noget! Selvom jeg ikke kan sige det, jeg er faktisk en rigtig god mor.